Jeg hedder Peter, jeg er 33, og jeg kommer fra Aarhus, og jeg har blaffet til Roskilde Festival i år. Jeg valgte at blaffe til Roskilde Festival, fordi jeg ikke havde så travlt med at komme herover. Og jeg synes altid, det er en dejlig måde at rejse på, når man ikke har en deadline. Jeg startede min tur i går på havnen i Aarhus, hvor jeg blaffede ved Molslinjen. Og der mødte jeg en fyr, der hed Simon, som skulle samme vej. Og så stillede vi os op og stak tommelfingeren ned. Og så stoppede der en flink mand, som var i Aarhus, fordi han arbejder i mediebranchen, og han havde i gang med at lave en tv-serie. Og han ville gerne have os med. Så han tog mig med helt til døren til Roskilde Festival. Roskilde er for mig et meget specielt sted. Det er sådan et sted, hvor jeg altid føler, at jeg kan have tillid til andre mennesker. Og det synes jeg var en fantastisk følelse. En følelse af, at vi alle sammen er her, og vi alle sammen er her sammen på en anden måde, end vi er uden for Roskilde, hvor jeg synes, at man tit kan komme rundt og være et individ mellem andre individer. Men det er altid dejligt, når man ligesom kan komme tættere på andre mennesker og give dem mulighed for at dele en oplevelse. Og når man beder nogen om hjælp, ligesom man gør, når man blaffer, så det er altid lækkert at få hjælp af andre mennesker, men det er også altid rart for dem at kunne hjælpe en. Jeg har aldrig oplevet, at nogen har samlet op, uden at det gjorde dem glade, og vi havde en rigtig god oplevelse sammen. Og den følelse er den følelse, som jeg altid har, når jeg er på Roskilde. Og grænsen mellem Roskilde og det virkelige liv, synes jeg, at jeg kan nedbryde en lille smule, når jeg blaffer. Så er det som om, at jeg føler mig lidt mere i kontakt og lidt mere sammen med resten af verden.